konferencekoordinator her på Severin, og jeg har været her i lige godt 5 år. Jeg tror for mig, at det, der gør Severin til det sted, jeg stadigvæk er den her sådan, familiefølelse, der er her. Når man tager på arbejde, så er det altid med det største smil. Jeg glæder mig hver eneste dag til at komme herud og se mine kollegaer, fordi vi alle sammen har sådan et fællesskab, som vi virkelig alle sammen værner om, som jeg synes er mega vigtigt for, at vi har en arbejdsplads, hvor vi kan hjælpe hinanden lige så snart der er brug for det. Altså, jeg har altid følt mig meget hjemme her, både blandt ledelsen og kollegaer. Der er sådan en helt speciel ånd i det her sted, som smitter af. Det er sådan på Severin, at det er lidt som at være med i en stor familie her. Det er det i hvert fald blevet til. Og et sted, hvor der er masser af frihed under ansvar, og et sted, hvor jeg synes, vi løfter i flok. Og tit og ofte, når en afdeling er i knibe, så kan alle godt hjælpe til. Og det sætter jeg stor pris på herude. Mit navn er Vibeke. Jeg har arbejdet på Severin i 20 år. Jeg er så også den person, der har været længst på Severin. Det er mange år, men det er en fantastisk arbejdsplads. For mig så er det her mit hjertebarn, og jeg gør rigtig meget ud af at også fortælle både mine kolleger, men også vores gæster, hvad Severin betyder for mig. Så når vi får nye ansatte for eksempel her på Severin, så er en af mine fornemmeste opgaver, at jeg viser dem rundt og fortæller hele den lange historie om Severin og hvor vi kommer fra og hvad vi er for et sted. Sådan at de får Severin under huden allerede fra dag 1 og kan mærke vores ånd og vores kærlighed til andelstanken, vores humor og vores DNA. Hver måned der bliver der kåret en medarbejder på Severin fra alle sådan afdelinger, og det kommer egentlig bare an på den, der har fået flest stemmer. Så hver medarbejder stemmer hver måned, hvem de synes med en begrundelse, og så er det så den med flest stemmer, der vinder. I april måned der blev jeg kåret som månedens Severiner. Jeg havde sådan et møde med et par af mine kollegaer, så bræste resten af vores kollegaer ind med flag og vin og råbte hurra og kårede mig. Hvis jeg skulle beskrive Severin med et ord, så ville det være fantastisk. Nærværende. Super suveræn. Tryghed. Fællesskab. Det må være varmt. Varme og fællesskab, ja. Arbejdsglæde. Menneskelig bæredygtighed.